gudskelov, så kan vi trække vejret. Vi har været tidligt op. Hvad er planen? Vi skal på jagt. Vi har været op her klokken 4. Nu er vi på vej ind over vores stigning, som vi starter morgen med stort set hver dag, medmindre der kommer vadende dyr ned i lejren. Og så skal vi hen over vores sø her i kanoen. Og mens vi padler hen over søen, så tager vi lige et spotter, ser om vi kan se nogle dyr derinde. Ja. I udgangspunktet så er planen vel at tage ind i bunden af søen, lige spot og se, om vi kan se noget, der rører sig i buskene. Ja, for det er buskene, de har primært været i, når vi har sejlet forbi. Ja. Og det har primært været om aftenen, vi har set dyr der. Men det kan jo også være nu her, hvor vi er kommet tidligere afsted, at de går lidt mere i det åbne. Ja. Der er ikke helt lige så meget sol på, og sådan, så de søger måske ikke skyggen lige så meget, som de har gjort de andre gange, vi har været derinde. Ja. Så, men vi har set om aftenen, at der går de frit. Ja, det går så det mens vi padler ned der klokken 8 om aftenen, så kan vi se dem. Ja. Der går et rensdyr. Yes. Hallo. Fedest. Så vi kan altså godt stole på det her område her, Aske. Vi behøver ikke at gå så langt ind. Den går højt. Ja, jeg kan godt se det. Ja. Jeg prøver lige, om jeg kan zoome ind på den her. Jeg vil lige se. Nu er det bare nakken dig, jeg får her. Okay. Du er i vejen for den, ven. Ej, lad os se, det er fint. Bare rejse op igen, vi har drejet lidt. Jeg kan lige se. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan se den. Jeg har jo ikke nogen briller på dig. Så jeg kan jo ikke se en ski. Men der har vi jo så ikke gået på jagt. Der har vi gået og sejlet ned med kød, ikke? Jo. Og så tænker vi jo, at om morgenen her, så må de også være der. Ja, så må de også være ude i de fri, ja. Generelt set med rensdyrene, så de går jo gerne ned, når det er koldt, og så går de op, når det bliver varmt. Og vi har været der, mens det har været varmt, så men det, der er noget, der tyder på, at de bare har gemt sig i busken her også. Så nu prøver vi at se her tidligt på dagen, ja, om ikke vi kan finde dyr. Ja. Det bliver fandme godt. Ja, det gør sgu. Fedt. Ja, vi har ikke set noget endnu. Men ingen grund til bekymring. Ingen panik. Vi er slet ikke kommet til det gode stykke nu. Nej. Men lige her bag pynten, så er det der. Ja. Where are your rensdyr? We need caribou. Ja. Kan du se ham? Ja. Ja, for fint. Nu løb han op forbi. Jo, vi lader bare som ingenting. Fin buk. Og så ser vi. Ja. Padler lige stille videre. Ja. Det er jo en fin lille buk. Det kan være en kalv fra sidste år eller en toåring. Sådan lidt af dem, vi har fået. Ja. Og de smager godt. De smager godt. Og ham i går, han var fantastisk at skære i. Og bide i. Yes. Det ser ud som om vinden skifter lidt her. Ja. Nogle gange er den lidt imod, og det kunne godt bekymre lidt i forhold til vores plan om at gå helt op til enden af søen. Og så gå baglæns, så altså gå tilbage ad langs skråningen og buskene og sager. Men jeg tror bare, vi skal holde fast i planen. Ja, lad os nu se. Den bærende vind, den må komme. Nedefra, ligesom den plejer. Al erfaring viser, at det er sådan, det er. Ja, og så må vi bare gå tilbage efter kanoen. Ja. Vi behøver ikke at... Eller vi er nødt til at være i land for at gå på jagt. Ja. Vi kan ikke tage kanoen med. Nej, det tror jeg heller ikke på. Det bliver bare for meget forstyrrelse. Og det er jo nemt at hente kanoen bagefter. Ja. Ja, der er heller ikke langt igen. Vi skal lige
Vi skal lige et lille stykke mere. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er gået lidt i jagtmode nu. Ja. Vi sejler lidt forsigtigt. Tal forsigtigt. Ja. Ja. Jeg er ikke sikker, at det behøves det, men... Nej. Det sker bare. Det sker bare. Den falder. Jeg synes, jeg bliver lidt kold. Ja. Men jeg gider ikke at tage en trøje på. Nej. For så snart vi skal op i det terræn her. Ja, så skal vi nok få varme. Så skal vi nok få varme, ja. Men hov. Glemmer vi ikke noget? Vi skal jo egentlig op der, ikke? Jo, vi skal. Ja. Fordi vi skal have det hele med. Ja. Vi skal have hele skroningen. Så vi skal op. Ja, vi skal op til der, hvor vi plejer at se den. Så. Ja, så tager vi den derfra. Ja, selvfølgelig. Så tager vi den fra hinanden. Ja. Vi tager den fra hinanden. Selvfølgelig. Vent lidt. Og se, om der dukker noget op. Mm. Det er jo mit rensdyrkald. Ja. En rensdyrkald. Det lugter sgu også af rensdyr. Ja. Men vi fik også rensdyr i går jo. Det ser ikke umiddelbart ud til, at der er noget i busken her. Nej. Det er lidt småt med dyr. Der er i hvert fald ikke noget, der er sprunget op. Nej. Så hvad siger du? Skal vi prøve at gå efter den fine bugt dernede, vi så fra vandet af? Det synes jeg, vi skal. Og så kan vi jo se, om der dukker noget op på vejen. Ja. For der er masser af buske på vej dernede af. Og vi kommer til at gå så tæt på buskene, når vi går ned langs kanten, at vi vil jo skræmme dem op. Ja. Og så vil vi jo være så tæt på, at du kan tage dem med riflen. Der er masser af spor her. Jeg har et eller andet sted. Nok for ham. Ja. Der er også en monster meget busk her. Helt vildt. Det var også her, vi var oppe og kravle for at skyde kald. Ja. Den der kom til os der første dag. Yes. Vi fortsætter. Her lugter af rensdyr. Ja, det er ikke mig, der fisse. Nej. Ah. Hvad siger du? Det var nok det der. Nå, ja, det er vores skind. Ja, det er motorvej, det her. Det er ikke bare pjat med os. Vinden er rigtig nu. Det vil sige, vi har den imod os. Så det er jo fint. Så har vi chance for at komme lidt tættere på dem. Men den er kold. Ja, den er kold, ja. Det er faktisk rigtig rart. Så håber jeg, at rensdyren synes, det er ret. Ja. Der skal sgu være dyr hernede. Ja. Det må der være. Det er helt vildt, så... Det er vildt frodigt. Så frodigt det er. Der er så meget busk her, man tror, det er løgn. Det er en hel skov. Så lige pludselig... En skov på afveje. Lige pludselig, så jager vi dyr op. Ja.
For det kan godt være, at de ligger lidt sløve. Ja. Det ved man ikke. Altså, det skulle de jo ikke være her til morgen. De skulle jo gå ud og græs nu. Ja. Og så være sløve midt på dagen. Men man kan aldrig vide, hvis de... Det kan også være, at de er optaget af at græs, eller det vil sige spise buskene der, eller ind imellem buskene. Ja. Og så er de ikke lige opmærksomme på, hvad der sker omkring dem. Så vi skal meget tæt på, før de reagerer. Ja, det skal vi svært at vide. Vi får se. Right again. Nå, er du ved at gøre det ligesom ravnen? Ja. Det er meget nemmere for os at gå hernede. Ja, det er nemlig. Ja. Yes. Jeg tænker, vi prøver at gå herind. Må stoppe en halv aske. Jeg tænker bare, at det måske godt kan betale sig lige at stå og kigge. Lidt inden vi bare går videre. Det ville være rart, hvis vi ser dem, før de springer op. Ja, bestemt. Stadig ikke noget at se. Nej. Når vi brugt kiggerne et stykke tid på det her. Stadig ikke noget at se, men der er masser af steder, de kan gemme sig. Rigtig mange steder. Der er jo virkelig mange buske og kløfter. Og ja, nemlig det går jo sådan som nogle bjergrødder, han er så. Ja. Det er jo er så meget landskab. Og ja, han har sagt, at det skulle undre mig, hvis ikke vi finder en hernede. Ja. Det kan vi næsten ikke undgå. Det kan så godt være, at vi ikke ser ham i tide, så at de når at løbe væk. Det vil jeg ikke udelukke. Men hvis ikke, om ikke andet, når nu vi ligesom har afsøgt det her område hernede, så kan vi jo også gøre det, at vi bare går op i skyerne. Altså, til den tid, så er skyerne sikkert lette, tænker jeg. Ja. For det er ikke særlig sjovt at gå i skyerne. Men gå op ad fjeldsiden her. Nu får vi se, hvor stejl den er. Men det kan jo godt være, at der er faktisk en ganske farbar vej. Fordi der er jo også ligesom, der skal være en eller anden farbar vej for dyrene. Ja. Og selvfølgelig kan det gå på noget meget stejlt. Men så stejlt behøver det ikke at være. Fordi det mener, at når det her det er et område, som dyrene ofte færdes i, så skal der også være nogle adgangsveje. Ja. Rimelig let dertil. Jeg tror, at vi skal sidde her, inden der kommer rensdyr. Vi har sådan cirka det klokken 8 i aften. Og klokken den er vel 10. Jeg ved sgu ikke. Nej, jeg tror egentlig også. Det er lidt irrelevant, hvor lang tid vi skal sidde, fordi vi kommer ikke til at sidde så længe. Altså, det holder ikke. Det kan vi ikke holde ud. Jeg kan ikke i hvert fald. Jeg magter ikke at sidde så længe og bare sidde og vente.
Jeg synes, det skal gå, når vi er på jagt. Se noget nyt. Lige bag ved den næste kant. Er den næste slugt. Ja. Eller op over den nærmeste kamp, for lige at se noget mere. Det her med bare at sætte sig og vente, og så sige okay. Det var det. Der var så ikke nogen i dag, og så går man ned igen. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at gå efter. Hvis ikke der er nogen, der kommer til mig, så må jeg sgu komme til dem. Jeg tænker, han skal gå over på den side, eller i hvert fald dengang, vi sejlede forbi og så ham. Så skal han gå over på den der side. Ja, ja, ind. Det er også sådan, det. Og det betyder, at vi virkelig skulle kunne se ham herfra. Ja. Men der har sgu ikke vist sig noget endnu. Man kan godt gå et sted, hvor vi ikke kan se ham. Mm-hmm. Der er også nogle buske derovre. Der kan han sgu godt lægge og gemme sig. Ja. Der går han sgu. Er der egentlig? Hvem er jeg? Sådan. Der går han sgu. Han er rundt på vej opad. Det er ikke så godt. Men han er ikke travlt. Det kan være, at vi får det. Nej, det er sgu ikke ham. Det er en anden en. Ja. Det er en, der er ingen gevir på den der. Det er en simle. Så kan det være, at der er en kald også. Men det er jo gode tegn for fanden. Fordi bukken kan også godt ske at være der et eller andet sted. Ja. Men du kan prøve at se, kigger den, så vil du kunne se det. Ja. Kan du se den? Ja. Hun kan også være alene. Det er jo ikke sikkert, at han ser, at der er en kalv med. Det kan være, at vi har skudt den. Ah, må det ikke, hun bliver i området? Det tror jeg. Men vi må holde øje med hende. Og så må vi se, hvad vi gør. Det spørgsmål må være, hvordan vi skal gribe den an, fordi det afhænger af, hvordan vi kan komme ned herfra. Fandme godt. Jeg kunne lige se det for mig, at vi ikke ville få lov til at komme op kløften. Og satan. Yes, men vi må opad, inden hun kommer frem. Det ser fint ud, der er langt endnu. Vi har, du kan se over til den mørke klippe. Den brede mørkeklippe, der kommer ned. Så er der græs, og så er der lyst. Det er jo bagved det lys, det er der, hun er. Og der er jo stadigvæk 40 meter eller noget, der hvor hun gik. Men det kan godt være, hun er kommet længere ned. Så det skal vi lige være opmærksom på. Men vi skal over til den mørkeklippe som udgangspunkt. Så skal vi nok få den. Det er hårdt arbejde, det her. Ja, men det er fedt. Så. Det er fandme fedt, når man ser dyr. Ja, det er nemlig så. Ja, du prøver bare. Så bare hold øje med hende. Hold øje med stedet dernede hele tiden. Thank you.
det der, jeg skal. Jeg tænker bare, at man skal kravle ud til kanten og så give den et bare et bladskud. Jeg tænker, jeg vil lave det. Prøv at se, om jeg kan komme til at lægge ned. Præcis. Det lykkedes sgu alligevel. Ja. For fanden, mand. Så havde vi... Ja, vi havde nærmest totalt fejlbedømt situationen. Nærmest? Ja, det havde vi i høj grad. Altså, vi havde jo ret i, at hun var der. Ja, ja. Men, men vi havde ikke ret i, at hun var forsvunden. Nej. Hun lå bare og sov. Hun lå et eller andet sted i buskene. Ja. Det var sgu rigtigt nok. Og så hun ligget tilpas langt væk til, at hun ikke har hørt, at vi har råbt. Ja, vi har råbt og klappet og hvad ved jeg. Ja. Men og så har vi bestemt os for, okay, nu må det være godt. Nu havde vi opgivet det. Ja. Nu skulle vi jo længere opad, og så skulle vi lige ned og hente taske og det ene og det andet. Ja. Og så skulle vi lige skifte batterier, og jeg ved ikke hvad. Ja. Fumle med batterier, og så tænker jeg, vi skal sgu da lige have en kiks, og så står vi og råder med det. Og så får du lige kigget. Hun står sgu lige der. Og nu ligger hun bare dernede. Klar til at blive lukket op. Ja. Og taget med hjem og spist. Det vil sige, at vi skal rensdyr i aften igen. Så du havde ret, da du sagde, at det her det er nak og æd et rensdyr om dagen. Det er lige før, vi kan trille hende lidt længere. Ja. Så slipper vi for at bære. Jeg har været gemt, glemt i bjergets skygger. Du hilser glad på min bror, men anser ikke mig. Men det er mig, der får vandet til at gro, og dit sind til at forvikle sig. Om drømme, der har taget dig væk fra hverdagens hul om hej. Men når livet går i stå, er det mig, du kan stå. Men vi er nødt til at gå lidt, for man kan se, hvor slidt vi er. Ja. Vi når det før 10. Ja, vi gør så da. Vi når det faktisk i en rigtig fin tid. Men det har været en hård dag. Ja, det har det. Op klokken 4. Og vi har knoklet ind til nu, og nu er klokken 20 minutter i 10. Der var ikke rigtig tur i den til at starte med. Med hensyn til at tage dyr. Nej, de ville sgu ikke lige, som vi ville. Men vi fik hul på byllen til sidst, må man sige. Ja, det må man sige. De kom jo nærmest som fluer, havde jeg nær sagt. De ville skydes. Ja. Og jeg kunne ikke lade være. Nej. Ja, det kunne du sådan set heller ikke. Nej. Men det var sådan mere fair. Det havde vi også ligesom lagt i planen. Eller det var med i planen. Ja. Det du skød. Ja. Hvis vi fik muligheden for det, så var det jo ideelt. Ja. Du havde faktisk snakket om en simle med en kald tidligere. Så, nu har jeg flyttet sensen ud. Ja. Med fem dyr. Det er sgu i orden. Du
lader mig jo ikke have andet end at være tilfreds. Nej. Det er sgu dejligt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på min far. Nu her, vi knokler. Ja. Fordi jeg tænker sgu hele sit arbejdsliv, der har han jo knoklet. I hvert fald den del, jeg så, hvor han arbejdede ude på betonstøberiet. Ja. Han knoklede og knoklede. Og han svedte og han svedte. Ja. Og han var fandme i god form. Ja. Og det bliver man jo af knoklet på den måde. Ja. Og jeg er sgu ikke engang sikker på, at det, vi laver i dag, det er andet, end hvad han lavede til hverdag. For filen da. Så er vi godt nok privilegeret. Ja, for hulen. Og kan nøjes med at gøre det, når vi er fri. Ja. Det er frivilligt arbejde, det her. Ja. Men det har vel også givet... Ja, hvad har det givet? Der må der i hvert fald være 50 kilo i ryggen af os. Så i morgen, så er det bare at pakke lejr ned og gå op efter kanoen, ja. Og fange nogle fisk. Ja. Fylde en sort balje med fisk, ja. Så vi også skal få dem sendt afsted. Det er heller ikke også, at vi kan se lejren ret tydeligt lige nu. Mm.